Nå, hvor er han nu? Det ved jo noget, jeg lavede til skuespil i 99. Jeg er en af dem, der bygger manden i en epoxy. Hvad det er, jeg godt finde på at tage ind til mig selv. Coletti. Om sidste tak for den gang, og filmen er slut, men der kommer en film igen lige om 5-10 sekunder. Jeg er lige nået at blive færdig med den. Håber ikke lige. Baggrunden herpå, det er avisen fra i torsdag, så Randers Amts Avis. Det kan I jo læse lidt om nu.